Halløjsa. Hej, jeg ser. Og som I kan se, er jeg ved at kigge på en squirrel, og nu løjer jeg ud i ørkenen. Og dette er en commentary. I kommer ikke til at kunne høre Cookie Samses tale, fordi mit optagerprogram fucker. Og det jeg hakker med nu, det er Diamond Pickaxe, hvis I ikke kan se det. Og min tekstpack hedder Boxcraft. Ja. Jeg skal lige have noget vand her. Ina, synes du ikke, vi skal lave et tempel ud af sandstone? Hun har lige svaret ja, hvis til jer på linjen, der ikke kan høre det. Men hej YouTube, vi skal gøre det her færdigt. Hej hej.